Jeg elsker at støtte af de essentielle olier i min klinik, fordi at jeg kan nå rigtig langt ind i en behandling af den her person. Men det er ofte svært at få folk til ligesom at både arbejde med krop og med sindet og med sjælen på en gang. Fordi der er ingen af os, der kan. Vi kan ikke multitaske. Derfor så bruger jeg de essentielle olier til, jeg tuner lidt ind på folk, inden de kommer, og jeg tuner ind på, mens de er her. Og jeg sender nogle gange en rulle med hjem, og andre gange så er det diffuseren, der kører, mens de er her. De essentielle olier sikrer, at min behandling bliver en helhed. De essentielle olier støtter i klinikken på den måde, at jeg når dybere ind i den enkelte klient. Samtidig med, så kender vi det også fra os selv, at vi nogle gange er lidt låst. Det her, det er jo bare det her. Men vi ved jo godt, at alt hænger sammen. At krop, sind og sjæl kan vi egentlig ikke rigtig skille ad. Og alligevel så gør vi det tit. Og det er derfor, de essentielle olier, de er hammergode til ligesom at støtte op om det, som er problemstillingen. Hvis problemstillingen for eksempel er, at de her smerter, de flytter lidt rundt, så ved du helt sikkert godt, hvad det betyder ved din klient. Men jeg har også oplevet, at sætter jeg essentielle olier på for kærlighed, for selvkærlighed, for selvomsorg, så lige pludselig, så begynder de at sige, nå, nu ved jeg egentlig godt, hvad det er, det bunder i. Og jeg behøver ikke at sige noget. De essentielle olier er fantastiske til at få enhver behandling til at føles som en guldvask. Altså vitterlig føles som den her fantastiske, imponerende, vi nåede langt ind i dag. Så har du lyst til at vide mere om de essentielle olier, så sig hej, gør noget, og så vil vi tage kontakt til dig. For de essentielle olier, de er ikke bare olier. De er til rengøring af klinikken, de er til rengøring af de ting, du bruger i klinikken, de er til rengøring af din sjæl, de er til rengøring af, at vi i det hele taget får renset ud imellem de enkelte klienter. Men samtidig med, så giver det også din behandling en større dybde, og du når længere, fordi at der er noget, der støtter dig i at nå både krop, sind og sjæl. Jeg ønsker dig en fantastisk dag.